krokodille. Ja, det må så Det var bedre det her billede end det andet. Stå med den. Ja, det er en krokodille. Skal du have det med hjem til damen, Jesper? Så kan du godt gå i gang med at lave nogle frikadeller, du. Der er nogle fede frikadeller. Der er også bare en stor frisk frikadelle. Jeg skal heldigvis gå ret fuld. Ja, der er liv. Ja, men ikke overdrevet, du sagde, at du ikke overdrevet. Nej, over en meter.